Min erfaring er, at de HR-personer, der klarer sig allerbedst og får allermest succes i jobbet, er dem, der er gode til at skabe relationer, både til faglige netværk, men ikke mindst til ledere i organisationen. Det er afgørende, at de går i dialog med ledere, forstår deres udfordringer og omsætter dem til en HR-agenda, hvor de kan give værdi.